Tiden er noget mærkeligt noget. Jeg har aldrig helt forstået, hvad den egentlig er for noget. Jeg kan ikke røre den, jeg kan ikke smage den, og jeg kan ikke lugte den. Hvad er den for noget? Jeg ved det ikke. Timer, dage, uger og år, at jeg ved, at tiden går. Forbered er noget underligt noget. KL har vist misforstået, hvad det egentlig er for noget. I klassen venter mange børn med læselyst og livlig spørg, kompetencer og krudt i røven. Vi gerne nå dem, tiden dræller.